Jeg er helt klart sådan den slags musiker, der tænker mest over musikken. Altså min visuelle identitet, det er ikke noget, der ligesom falder lige så naturligt som det der med, hvordan det skal lyde. Jeg tror, at det er det, der er mit sådan, fokus. Men min visuelle identitet er simpelthen bare meget naturlig, tror jeg. Meget mig. Og sådan, jeg er ikke den der musiker, der måske tænker i kostymer, eller hvordan man sådan... Jeg tror, jeg prøver at holde min æstetik meget til det, sådan, det naturlige og det rene, og det, der bare er, hvad jeg vil gå i, eller hvad jeg vil tage på naturligt eller normalt. Ikke? Så det er sådan en ret måske... Det er sådan en ret en til en i forhold til, hvem jeg er, min visuelle identitet. Giver det mening? Det tror jeg. Sådan noget. Så ja, en sådan en ret ærlig æstetik, tror jeg. Som måske også har referencer til sådan nogle af mine forbilleder, nogle af mine sådan kvindelige forbilleder fra 90'erne og fra sådan meget af det musik, jeg har hørt i min musikalske dannelse. Jeg synes, der er et eller andet med Janet Jacksons sådan 90'er år, som inspirerer mig ret meget i forhold til min visuelle identitet. Hun har sådan et pladecover fra den plade, der bare hedder Janet, som jeg tænker, sådan, der er et eller andet ved det, som jeg synes, det rammer meget godt min æstetik også. Eller hvordan jeg sådan ser mig selv, eller hvordan jeg godt kunne tænke mig, at det skulle føles, når man kigger på mine billeder-agtigt, ikke? Når jeg prøver at søge inspiration til min sådan æstetik eller til min visuelle identitet, så tror jeg meget, at jeg sådan søger nok meget sådan mod USA og mod nogle af de folk, jeg ser op til musikalsk og dem, jeg hører meget. Men det handler også meget om at prøve at finde sit eget look. Altså i virkeligheden tror jeg egentlig mest, at man bare skal se ind af, eller sådan, at man skal prøve at finde ud af, hvordan man understøtter sin egen stil, eller sit eget look, eller hvordan musikken føles, hvordan kan jeg formidle det. Så det tænker jeg også meget over, altså at jeg har selvfølgelig alle mulige forbilleder, for jeg kan synes, at det er nice, og sådan, men jeg prøver også virkelig at se ind af i det, og prøve at understøtte min egen, hvordan skal jeg forklare det? Prøve at understøtte min egen stil, ikke? Jeg har taget sådan en video med Rolls Royce, som er sådan en gammel live-optræden fra, står der, 78. Af et nummer, der hedder Love Don't Live Here Anymore. Og det var oprindeligt Carl Barsk, der præsenterede mig for den her video. Og den har betydet noget på en eller anden måde for min æstetik, tror jeg. Jeg elsker, hvordan hun ser ud i den her video, og hvordan det hele er sådan mega sådan 70'er farver, og sådan lidt glimtende, og sådan lidt disco-agtigt. Og det kan jeg ret godt lide. Der er et eller andet ved det, sådan, som har siddet fast. Og så også den måde, hun ser ud. Hun har sådan et meget åbent og sådan approachable, glad-agtigt udtryk og look. Der er ikke så meget, det er ikke pakket ind i noget. Hun synger bare dejligt og ser helt dejligt ud, og man bliver glad at se på det. Og det tror jeg sådan, det har jeg tænkt over. Og så måske også lidt Alia på en eller anden måde. Alia inspirerer mig også i hendes look og i hendes sådan, æstetik, den der 90'er hip-hop-agtige. Det kan jeg også ret godt lide. I forhold til, hvordan min stil har ændret sig med min lyd, eller om min stil har ændret sig med min lyd, der tror jeg, at da jeg startede ud med at lave musik, og det jeg kom med fra starten af, var meget sådan urban og street, og man kan sige undergrund. Og det er helt klart også stadig det, der sådan er min essens, men man udvikler sig også, og jeg tror, jeg tør mere nu. Jeg er mere modig, for eksempel. Jeg tror, jeg tør at vise sådan nogle andre sider af mig selv, og jeg pakker ikke noget sådan ind. Så jeg tror, at man helt klart udvikler sig, og jeg tror, jeg tør at tage nogle flere chancer nu, for eksempel. Men jeg føler stadig, at det er den der ærlighed eller sådan naturlighed, som er gennemgående, det tror jeg aldrig, jeg kommer til at lægge væk. Det skifter meget, men jeg tager helt klart udgangspunkt i sangen eller i musikken, når jeg skal finde ud af, hvordan for eksempel et coverbillede skal være til en single. Altså, hvordan føles det her nummer, og hvordan skal det formidles ud? Eller sådan. Det er for eksempel Wasted Love, som var min sidste single. Der valgte vi et billede, som ligesom bare var sådan et
et feriebillede eller et billede fra en festival, som min kæreste havde taget. Fordi det var det billede, der føltes fuldstændig rigtigt i forhold til sangens stemning. Og på nogle af de andre ting, jeg har lavet, der har vi fået taget sådan nogle mega flotte billeder i et studie og gjort sådan, altså valgt en anden æstetik. Og jeg tror, at det er vigtigt for mig, at den visuelle identitet ligesom afspejler den stemning, jeg får fra nummeret. Så det er noget med at tage udgangspunkt i nummeret og tænke over, okay, hvordan føles det, og hvordan kan jeg formidle den følelse i mine billeder, for eksempel. Eller i mit tøjvalg, eller sådan hele vejen rundt. Jamen nu har jeg ligesom, jeg har fortalt lidt om de her forskellige kvindelige inspirationskilder, jeg har haft. Aaliyah og Janet Jackson og Rose Royce og sådan noget, som er sådan nogle kvinder, som egentlig på en måde ligner mig meget. Men så har jeg bare tænkt over det. Jeg er også meget inspireret over, at det der med, at man visuelt, for eksempel på scenen, når jeg står på scenen, så tænker jeg bare over, at det er så vigtigt for mig, at jeg kan sådan få lov at være mig selv på scenen. Og få lov at udtrykke, hvem jeg er på scenen. Ikke? Det er virkelig en af mine sådan helt store kæpheste, at folk skal kunne mærke mig og sådan skal få et indtryk af, hvem jeg er. Og så er der bare sådan en Thundercat-video. Han er en af de kunstnere, jeg sådan rigtig, bliver rigtig inspireret af, hvor han optræder sin sang Them Changes, og han optræder i sådan en vildt mærkelig indianer, sådan et get-up, sådan en stor kostyme. Jeg tror, det er sådan en ulv eller et eller andet, han har på hovedet. Og så står han bare og spiller bas og synger, og det ser bare så fedt ud. Og jeg tror, at det handler om på scenen at få skabt en eller anden setting, hvor man kan være sig selv. Altså, hvor man kan få lov at udtrykke, hvem man er. Og det synes jeg er ret inspirerende, at det er ligesom det, han så har valgt, hvad han skulle have det der store kostyme på. Og man kan enten se det som om, at man kan gemme sig bag det, men man kan også se det som om, at det er sådan, han kan være mest sig selv på en måde. Og det synes jeg er ret inspirerende. Man skal få skabt en eller anden stemning, hvor man kan få lov at vise, hvem man er. Jamen, jeg tror, at jeg har sådan en, der er en dualitet i mig og i min musikalitet, fordi jeg både sådan, jeg har den her meget sådan bløde stemme og tit sådan en meget blød lyd, men jeg elsker hiphop. Altså sådan, mit hjerte slår for tung hiphop. Og da Kendrick Lamar, han kom ud med Humble, som er hans, en af de her nyere singler, og den video kom ud, der var jeg bare sådan, what? Sådan, det er det sygeste. Ja, det var det vildeste, jeg havde set i lang tid. Sådan, den video, den inspirerede mig sindssygt meget, fordi jeg tænkte, sådan, en eller anden dag, så skal jeg lave en sådan hård, sådan en ond video, ikke? Og det er måske ikke lige det, for jeg sådan tænker, at jeg kommer med lige nu. Men jeg elsker bare hiphop, og jeg elsker bare hele den æstetik, der er i det, han laver lige for tiden. Det er simpelthen så sejt. Så det synes jeg er vildt inspirerende. Måske ikke lige til sådan det her gang endnu, men til et eller andet. Ja, og bare lige for at runde af, så har jeg bare en anbefaling til en video, som inspirerer mig visuelt. Også ikke i forhold til mit look eller i forhold til sådan mit musikalske virke, men måske bare noget, der sådan stimulerer visuelt for mig. Det er en Flying Lotus video, som hedder Never Catch Me. Som bare er, altså jeg synes musikvideo-genren er sindssygt svær lige for tiden. At knække koden på, hvordan man kan lave noget, der er sindssygt flot, men samtidig vedkommende, eller fortæller en historie, eller støtter op om musikken, eller gør et eller andet. Så den er mega fed, den skal I virkelig se. Og det er noget med, at den ligesom, den understøtter bare musikken så meget. Altså sådan, sangen bliver bedre, når man får musikken, eller får videoen med, ikke? Så ja, det er det sidste. Se den. Flying Lotus. Never Catch Me.